går godt, er det en livstruende situation. "19-årige Thomas ved alt om faren ved alkohol. Allerede som 12-årig drak han både øl og spiritus i store mængder. Jeg kan huske, at første gang jeg kommer ind, der vågnede jeg op på et sygehus i Esbjerg. Med slangen liggende op igennem næsen og ned igennem spiserøret. Hvor jeg helt panik spørger, hvad der er sket. Hvor jeg så får at vide, at jeg er blevet udpumpet. Og selvom jeg har sådan en oplevelse, så rører jeg lige tilbage til alkoholen, fordi det skete jo kun 1 ud af 1 million gange for mig. Nu havde jeg prøvet det 1 gang, så sker det ikke anden gang. Det gjorde det desværre. Det lykkedes mig faktisk at præstere at komme til udpumpning hele 4 gange på under et halvt år. Thomas' alkoholmisbrug begyndte, fordi han fik venner, som drak. Vi kunne sidde helt op til 30 mennesker og sidde og starte med at hygge og drikke nippe lidt til alkohol, men så bagefter så fandt vi ølspillene frem, og så gik vi ellers til den, og så stoppede vi ikke før, at alle sammen var godt blæst, og den sidste mand ikke kunne stå på benene. Nogle mennesker lå i opkast, andre var til udpumpning, og det skete så også for mig. For mig at tage til udpumpning er jeg ikke helt sikker på, for jeg kan ikke huske det, men har fået det at vide af venner. Men følelsen, der er bagefter, den er bestemt ikke sjov. Jeg har det ikke særlig godt. Jeg ligger og kan knap nok bevæge mig. Føler, at jeg lige har kastet alt op inden for de sidste 14 dage. Det var mig selv, der åbnede munden og begyndte at drikke, men omvendt det var også gruppepresset, der gjorde, at jeg drak. Men det var det værste, jeg nogensinde oplevede, fordi at det var noget, jeg inderst inde ikke havde lyst til. Det var en anden måde at være voksen på. Det var som at leve et dobbeltliv. Jeg var en anden person, når jeg drak. Når jeg drak, så var jeg charmøren Thomas. Jeg var den, alle gerne ville være venner med, følte jeg i hvert fald. Jeg var kanon, så jeg kunne alt, jeg turde alt, kunne sige alt til hvem som helst, når som helst, hvor som helst. Jeg spillede smart, jeg var ikke smart. Jeg var faktisk det, der hedder ingenting. Jeg var alkoholiker er vel ikke et for stort ord for mig at bruge.